hvad kalder man en lama, der laver ballade på Fyn? En balamager. Hvad er forskellen på en... Nej, den går ikke. Nej, jeg har ikke andre. Malte, 21 år, og jeg er lærling. Jeg synes, vores hold er rigtig godt, fordi vi kan både sige tingene til hinanden, som det er, og vi skal stramme op, men vi kan også lave sjov med hinanden og pjat en del, mens det stadigvæk er seriøst. Vi skal jo også lære jo. Det er jo vores fag. Det kunne ikke være bedre. Det er jo lækkert, vi oplever en masse natur, så det er meget fedt arbejde. Jeg kan godt lide, det er hårdt. Det er hårdt arbejde, så du kan mærke, at du er træt, når du kommer hjem. Du kan virkelig mærke, at du har arbejdet for dine penge. Det er lækkert. Det kan vi godt lide. Jeg ved ikke rigtig, om jeg har nogen yndlingsopgaver som sådan. Jeg kan godt lide det hele. Der er selvfølgelig nogen, der er lidt mindre sjov end andre. Så som at isolere, det er ikke lige fra min spidskompetence. Altså, jeg tager lidt en dag i gangen som regel, men jeg kunne da godt tænke mig at fortsætte med at være... Når jeg er udlært at være svend lidt, men ellers så... Undersøge lidt mere at blive selvstændig selv. Det kunne da være meget sjovt. Det har jeg altid tænkt på, så man bestemmer lidt over sig selv, og der er ikke rigtig andre til at bestemme over en. Det siger mig meget.